Hvad fanden er det for en start, altså? Der er Crystal Gaming. Hvad fanden er det for en start, altså? Nej. Nu blev det endnu mere lort, og nu er jeg nødt til at lægge tag på det shit her. Ej, hvad er det sådan af? For helvede. Nu bliver jeg jo først våd i ansigtet, altså. Og det der, det kunne bare forstås på mange mærkelige måder. Så er vi begyndt at sige et eller andet. Ej, men altså der er I. Yes! Godt. Så er vi enige. Så skal der bare knæles. Hvad vil jeg sige? Så skal der bare skovles jo. Jamen i dag, der har jeg tænkt på, at måske bare skulle lave tag på det her lort her, fordi at ja, altså, nu er jeg sgu lidt træt af at bare se på det her lort her, og ikke rigtig fuldendte. Nej, der kom faktisk et tanke om, fordi vi kan jo rigtig begynde på noget af det her med taget. Fordi vi har jo glemt at faktisk at rettelægge alle de her, ting og sager, som vi gerne vil, så, eller, ja, som vi gerne vil, så... Det er faktisk det planen går ud på i dag. Ej, altså, fordi der skal selvfølgelig ske nogle andre ting også, men jeg skal bare tage det, som det kommer for halvdag. Og det kunne være ønsket, at jeg havde makro lige nu. Men der kom sgu da makro der, eller? Jo, det lyder som om, der kommer makro. Fordi det går faktisk hurtigere. Problemet er bare, at når jeg bruger makroen, så holder den op med at klikke, og det er pisse nederen. Gå nu væk. Det går faktisk ikke på tage sig der. For helvede. For helvede. Gå nu væk. Så har vi den der. Godt. Så. Ej, der ligger fandme også sne her, altså nej. Hvad er det for noget? Ring radiation, mand. Johnny Crab, altså. Magter det ikke, John. Godt, så. Hvad fanden skal vi? Vi skal have fundet ud af, hvordan vi lægger det her lort på her. Og nu varmer jeg lige noget cobblestone her. Eller cobblestone, er det mere, ikke? Der var altså lige nogle flere af de her furnaces her. Ej, 4 måske være nok. Så har vi noget ekstra kullos, ikke? Der er så gengæld bare ikke nok her. Så vi bare gør sådan her. Vi skal have noget kul på et eller andet tidspunkt. Nå, sådan der. Og sådan der. 3 stykker der. 3 stykker der. Og et stykke der. Det var det så ikke. Men ja, yeah. Whatever. Det skulle også den forkerte kiste hernede. Sådan der. Sådan der. Og sådan der. Sådan der. Just the way we do it, fuck it. Og 16 styks. Og så har vi lige nogle der også, og noget der også, og noget der. Sådan der. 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 Og der. Og der. Sådan der. Og sådan der. Og så hele vejen tilbage igen. Det er fandme sjovt at se på det her. Hold kæft, mand. Sådan der, og så gør vi den anden vej. Hvad lige fik jeg den der? Okay, det gjorde jeg. Og den der 2.
Men ja, jeg prøver at optage 22 minutter. Fordi at jeg har fundet ud af, at eftersom jeg er YouTube-partner, så burde jeg kunne optage lidt mere. Har jeg i hvert fald hørt af en englænder. Så nu vil jeg prøve det. Så det. Så hvis I ikke ser alt det her, så må I sgu undskylde, guys. Man er, sådan er det sgu for halvdag i livet. Ikke? Og man ikke rigtig ser andre ting end det her crap, altså. Men, det er sgu da også sjovt at se på, altså. Se mig lave noget af det her brick her. Fandme sjovt. Og så er den anden vej igen. Det er fandme jo sjovt. Sådan der. Og sådan der, og så gør vi sådan her. Ej, det var en anden vej, den var, ja. Det kan vi fandme ikke lide sådan noget. Like and shit, altså. Og så 6 stykker, yes! For helvede. Og så er jeg så ikke nogen pickaxe. Nå, så holder vi den bare indtil videre. Indtil vi er færdige med det her crap her. Fordi nu er det godt nok pisse nederen og blive ved med det her. Sådan der. Sådan der. Sådan der. Sådan der. Og så den anden vej. Jeg skal faktisk også på en eller anden måde lave en hopper-maskine på et eller andet tidspunkt. Så at jeg ikke behøver bare at stå sådan her. Så når det ligger sådan en kiste på et eller andet tidspunkt, og så bliver det varmet for en, i stedet for at bare skal det her, som jeg gør det lige nu. Så det bliver endnu mere smartere i forhold til det egentlig er lige nu. Så foretrækker jeg det, at det er noget lort. Jeg slet ikke kørt på det moment, altså. Nå, nu vil jeg så gerne have den pickaxe der, fordi nu... Der er selvfølgelig ikke noget af, altså, hvad fanden er jeg for en, for noget, pølse, snart. Ej, men altså, så må vi bare lave den bagefter, altså, I don't give a shit. Godt, nu synes jeg fandme, vi er nok af de her lort her nu. Så nu ligger det her på, her. Det vil sige, den der, den ligger den i kisten, for det skal vi ikke bruge til noget. Vi skal have den der, og så skal vi have en der. Og så skal vi have en... Nej, det skal vi ikke. Vi skal have sådan en... Okay, mange af dem faktisk. Så derfor gør jeg bare det sådan her. Sådan. Fordi så har vi nok pinde på os. Jeg mener bare, at jeg havde pinde på mig, men det kan godt være, det er meget mig, der fuldstændig ved på køkket. Altså. Ja, det rykker bare, du ved af. Godt. Vi skulle lige have lavet... Hvad fanden fik jeg så meget på os niveau? Jeg skal bruge det her for helvede. Jeg skal bruge den der. Jeg ved ikke, hvor mange pickaxe jeg bare laver. Jeg tror bare, jeg laver 4. Nej, 5. Fordi 4, det skulle da også være tal. Sådan der. Så har vi i hvert fald mere end rigeligt. Det kan godt være, at jeg måske skal lave en våbenkiste. Så jeg tager lige den der åndssvagt den der tilbage her. Og... Så ved jeg selvfølgelig ikke, hvor den skal være henne, om den bare skal være her, det tror jeg faktisk, hvor den skal. Så jeg kan selvfølgelig ikke lave den, for helvede. Sådan der. Sådan der, og de to er færdige i hvert fald. Hvorfor fuck har I så meget på jer? Er I nogle fede grimmerhjerner, altså? Godt nok, så putter vi pinden også ned i dem her, fordi det er jo en slags ting, som vi skal jo bruge for at kunne lave våben og sådan noget, så det passer mig fint nok, at jeg ligger det derinde også. Så har vi et stensværd, som vi ikke rigtig skal bruge til noget lige påløbig. Påløbig. Og så skal vi bruge en pickaxe, som jeg også lige lægger herind, så vi har den. Wow, der er allerede gået i kvarter næsten. Så har vi i hvert fald 2 pickaxes på os. Som jeg lige lægger herind. Godt, det var det. Så tager jeg lige det her lort her. Fordi nu er det sådan set lavet. Plus jeg også lige kan få hukket det lort her. Sådan der. Og den er selvfølgelig ikke færdig. Selvfølgelig er den ikke der. Ding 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 boing. Og det passer lige nøjagtigt det der. Fedt, sådan. Sådan der. I kan godt se, det kører allerede nu, ikke? For en gild shit i fucker der.
Der er noget der. Godt. Det vi så skal have lavet nu. Vi skal simpelthen have lavet et kæmpe stort tårn. Vi skal allerede sove igen. For helvede, mand. Sådan er det lort. Godt. Så er det bare lige, hvor fanden vi skal lave det henne. Jeg tænkte sådan lidt. Hvorfor ikke lave det her? Fordi nu er det jo sådan et slags udkingspost. Det er jo sådan set derfor, vi skal have det her slot. Eller ikke slot, men anyway. Så vi skal faktisk bare lave det på en eller anden måde her. Så det synes jeg bare, vi skal begynde at gøre. Nu går jeg lige ind i huset igen. Det var sådan måske fucked. Men ja, whatever. Hvor meget jord havde jeg på mig? Det er ikke nok. Var det her også sten? Jamen, hvad fanden er det for et liv, altså? Nu er jeg nødt til at gøre sådan her, fordi nu er jeg nødt til at bruge brosten i stedet for. Og nu kommer månen også frem, det er fandme flot. Sådan der. Og vi fjerner lige det her, så det kører op med det andet, sådan der. Bare lige på grund af, fordi vi kan, ikke? Ej, for helvede. Fed start. Brosten, det passer godt nok ikke rigtigt her til, eftersom det andet det er stone, men det må, det ved jeg sgu ikke, det må sgu vente for helvede. Hov. Sådan der. Der er selvfølgelig ikke nok cobblestone til det her. Hvorfor er jeg blevet ved med at sige swip? Cobble fucking stone, altså. Oh fuck, jeg havde slet ikke swift. Seriously? Jeg havde slet ikke shift inden. Jamen altså. Nå, så kan vi i hvert fald begynde at lave. Nu skal jeg lige tænke mig om her. Nu skal jeg lige have noget. Her. Hvis den er 3x3. Det går ikke op. Så er vi nødt til at gøre noget andet. Og jeg tror lige jeg sover, inden der måske kommer mobs herinde. Det kunne måske heller ikke være så fedt. Og vi skal bare prøve jo. Hvad fuck? Nå, okay. Ja, ja. Just the way we do it. Nå, så prøver vi lige noget mere stående her. To cobblestones. Jeg vil lige se, om jeg får den nok her. Yes, det går kraftedme op. Flot. Og så lige nøjagtigt en hel stack. Yes. Så bliver man bare glad. Man bliver så bare mini. Nå, vi skal faktisk have ned og have noget cobblestone. Endelig sagde jeg det rigtigt. Sådan der. Like a bounce. Jeg ved ikke engang, hvordan jeg fik det lort ind i hovedet lige nu. Men det kommer bare til mig, ikke? Nå, 32 stykker, det burde sgu da også være nok til, at vi kan lave det shit nu. Lad os lave det mest nødvendige. Altså, vi laver den her. Jeg ved, det måske kommer til at være sådan noget fuldstændig crap shit. Måske begynder at lave det nu, men altså... I don't give a shit, altså. Hvad fanden? En slime? Hvad fanden laver du helt heroppe, din lille svin? Jeg har sgu ikke bedt dig om at være her. Nej, det har jeg godt nok ikke. Læk. Så fjerner bare ens frame rate lige pludselig. Hvad fuck sker der for det her? Bare lige for at være fuldstændig fuck i hovedet, altså. Vi fjerner altså lige noget af den her trappe, fordi man skal jo se på, at minen den kommer først derhenne. Åh, jeg tror fandme lige, det var en creeper eller andet mærkeligt lort. Jeg er altså ved at blive rigtig bange for de der creeper der. Eller som jeg kalder dem, dildos. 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 Det er flot.
Kunne det ikke være fedt at bare lige have... Har fandme ikke, man mangler bare lige et stykke. Så kan vi have fyldt det her lort her. For halvvand. Det er min last play, så I kan ikke sige noget. Ej, for helvede mand, ikke engang det kan jeg finde ud af. Nej! Nå, ja, så er vi, så tager vi bare den der. Det skal sgu ikke kede sig. Sådan der. Så skal vi lige se her, fordi nu begynder det sjove lige pludselig at komme. Nu kan jeg sgu mærke det inde i mig. Okay. Okay, nu skal de se her, for mine kommer der. Godt, fordi vi skal jo sådan set have den på yderkanten allerede. Eller hvad? Vi skal nok have den en blok ud. Fordi hvis du regner med, den skal være sådan her, så skulle den også være sådan her. Sådan. Sådan. Sådan og sådan. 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 Det er ikke sådan. Jo, det har jeg gjort. Sådan der. Og så siger jeg, at jeg skal simpelthen bare lave den her. Sådan der. Og så sådan og sådan. Og as is work. Og det går lige nøjagtigt op. Fedt. Fuldstændig crap. Så skal der simpelthen bare være et vindue her, der bliver 3 gange, nej det bliver det så ikke, det bliver mere noget end af lort, men whatever altså. Det bliver så mere end jeg regner med, men altså. Jeg skulle måske bare lade den 4x4. Jeg tror faktisk jeg gør. Jeg er nødt til lige at fjerne noget af det her, fordi at for ellers så kan jeg sgu ikke rigtig finde ud af, hvad fanden jeg skal lave den her nøj muligt. Så det tror jeg lige at gøre. Sådan der. Godt. Hvis vi siger 1, 2, 3, 4. 4. For helvede. Og så 1, 2. Og så kommer den ud på yderkanten. Pis. Nå, lige meget. Det var 4. Så skal den 1 ind. En der, og en, to, tre, fire, så en der, og en der, og en, to, tre, fire, og så en, og så en, og så, godt, så er den 4x4, og så putter der også med en 2 døre i midten her, yes, for helvede det kører det her, og så skulle man lige falde ud over, nej for helvede, get the fuck out of it. Sådan der. Og så gør vi sådan her. Det er måske også en dum idé. Måske bare hop. Ja. Nu kan vi jo. Så det er fint. Og her så har jeg regnet med, at det måske kommer i vindue på et eller andet tidspunkt. Det kommer til at være noget af det samme design, som jeg har lavet i mine tidligere videoer. Som blev sådan, at... jamen altså. Og det bliver noget af det der... For jeg ved, det jo ikke den skulle være. Det bliver noget af det samme design, som jeg lavede i min anden let's play. Den skal ikke være der, fordi så bliver det et grimt vindue. Det skal nok være her. Der er det kun 3 derovre. Det skal den heller ikke være. Det skal den heller ikke. Sådan der. Fordi så passer med, at den kommer der i stedet for, og så... Og så passer den heller ikke med derovre, så det er flot. Passer her, gør det ikke? Det finder vi sgu ud af, når vi engang kommer ned. Det gør det selvfølgelig ikke, nej. As, det er et perfekt vindue, det der. Det kan jeg godt lide. Jeg tror, jeg dør herfra. Fuck. Jeg tror, jeg lader være med at lave den så højt, som jeg plejer. Jeg tror, jeg gør sådan der. Sådan der. 1, 2, der. 1, 2, der. Shit. Nu skal jeg fandme passe på, hvad jeg laver. Skal det være sådan nogle gigantiske vinduer? Det kunne fandme se fedt ud, egentlig. At have sådan et.
Jeg tror faktisk, jeg gør. For helvede. Sådan der. Sådan der. De skal holde øje med. Nå nej, det kan jeg ikke. for helvede. Altså, jeg tror lige, jeg æder noget mad. Lidt to sekunder. Nej, så meget lader jeg selvfølgelig den der op. Kan jeg ikke lige ramme den? Pis. Så er jeg nødt til at stå her. Pis. Der må jeg selvfølgelig bare en lille smule højde. Nej. Nej, det behøver sgu ikke. Jeg tror lige, jeg går ind og æder noget mad. Vi skal faktisk også til at stoppe. Så ja. Det skal vi have. Og dem her, dem har jeg tømt. Ja, der har jeg. Godt. Er det stone? Nej, det er brugersten. Det kan jeg bruge. Jeg tror lige, jeg tager en. Nej, den har jeg sgu med. Hvor fanden har jeg gjort med mad? Det har jeg der. Så er der allerede noget lort på mig lige nu. Ja, så er i hvert fald noget ekstra. Jeg tror lige, vi kan nå en lille smule mere på vores tårn her. Ej, hvor flot. Det skal nok blive flot det her. Det mener jeg. Det skal nok blive flot. Jeg skulle måske bare have lavet nogle stiger på et eller andet tidspunkt. Så jeg behøver at falde ned og dø. Eller et eller andet. Nu har jeg godt nok ikke gjort det, men det var nok ikke ret lang tid før jeg dør dernede eller et eller andet. Eller der, for den sags skyld. Fandme, jeg troede fandme lige nu er noget vigtigt, jeg tabte. Det er sindssygt, mand. Eller brorsten er selvfølgelig også noget vigtigt, noget, men altså. Eller brick. Det var ikke den, skulle være. Det var heller ikke det, jeg skulle være. For helvede. Så er jeg nødt til at prøve noget andet. Jeg ved godt, det er spild, men jeg er sgu nødt til at gøre det, for ikke at kunne dø. Så jeg kan hugge mig selv ned igen. Det var sjovt. Ja. Sådan der. Så der er vi lige sidste her. Så vil jeg sige tak, fordi I så med. Kan vi ikke lige nå ind i huset? Godt, man kunne ikke der ramme døren. Men jeg vil sige tak, fordi I så med. Jeg er Crusher Gaming. Vi ses meget snart i den nye LSP. Eller den nye LSP. Vi ses i hvert fald. Hej hej.